Denne her video, som i dag bliver mine julemusthaves, som hvad jeg ikke kun er i jul, og hvad jeg synes er mega fantastisk og dejligt at have. Men lad os ellers bare se, at jeg kommer i gang. Det første, jeg synes er vigtigst, det er næste uge, fordi det er jo december, det er jul, og yes. Ja, jeg kan godt lide næste uge. Det næste er en rigtig dejlig ting, som er en julesak, og det her, det er bare en, man har fået Kvickly sidste år, hvor man så kunne dekorere den og sådan noget. Jeg har ikke dekoreret den, men den hænger bare ud på min dør, fordi selvom jeg ikke får gaver i den i år, så er den stadig mega hyggelig at have. Nogle gange så tager jeg, i år der har jeg min, det kommer vi ind på senere, hvad jeg har, så tænker jeg, at jeg vil putte det i den, og sådan noget. Men julesok, jeg synes, det giver bare sådan en rigtig god julestemning at have den til at hænge på hendes dørhåndtag, fordi det har den bare gjort i mange år. Og så, ja. Yeah. Det næste, jeg elsker ved jul, og synes er et must, det er selvfølgelig en julekalender. Og i år, der har jeg fået Matas' julekalender, jeg har også skrabe julekalender. Så det synes jeg i hvert fald er dejligt at have en julekalender, hvor ligesom tæller ned til den 24. og tænker, nu mangler jeg kun under to gange, så er der kun to dage til jul og alt sådan noget. Næste er den, jeg har på, og det kan egentlig være hvad som helst. Men den, jeg har på, det er en sweater med ruder. Og jeg elsker sweatre, og især sådan nogle julede sweatre. Og det næste, det er på sokker, jeg er blevet ekstremt glad for. Og det der her, det er mine Rudolph sokker, som jeg er blevet ekstremt glad for at gå med dem her de sidste tid, mest herhjemme, fordi jeg skulle ikke slette ham på skolen, og den her tud og de her bjæller. Så ja, og de ser egentlig bare sådan her ud. Så, dem er jeg mega glad for. Og jeg elsker at gå med dem, fordi de sådan, det er så almindelige sokker, men man føler bare, at de er endnu varmere, fordi der er Rudolph på dem. Den næste ting er en ting, jeg ikke kan undvære, uanset hvilken tid på året det er. Og det er mit kamera. Og det kamera, jeg har her, det er et Sony A85. Nej, Sony A58. Og med den her sådan lidt med den her sådan lidt underlig flipskærm, som går sådan ned, og så kan den også bøje ud. Men det er jeg i hvert fald ekstremt glad for. Jeg elsker at tage en masse vidunderlige julebilleder, og så tage dem til nogle julekort og redigere dem lidt i dem, og så lave dem til nogle fantastiske julekort, jeg så sender ud til familie og venner her i jul. Det elsker jeg rigtig, rigtig meget. Jeg tror egentlig, det var alt for mine sådan julefavoritter. Selvfølgelig julemad, pebernødder, brunkager, alt sådan noget. Det elsker jeg selvfølgelig også rigtig meget her i jul. Men ja. Det var egentlig alt for mine julefavoritter. Og så noget kommentar, alt afhængig af, hvad dine favoritter er i julen. Hvad kan du bedst lide ved julen? Og sådan noget. Så skriv det ned under. Og like den her video, og så ses vi igen i min næste video. Hej hej!